Mine forældre, de havde ret høje forventninger til mig, da jeg var yngre. De ville gerne have, at jeg blev læge, og det lykkedes mig at dæmpe deres forventninger rigtig meget. Sidst jeg tjekkede forventningerne, der var de noget helt ned på. Bare du kan klare dig selv, Jakob, så er vi glade. Til gengæld, så har jeg været rigtig meget i aktivering, og også i løntilskud. Og løntilskud, det er ikke et rigtigt arbejde. Det er noget, hvor man kommer ud og ser andre mennesker have et rigtigt arbejde. Og så i stedet for, så har jeg søgt rigtig mange vikarjobs på sådan nogle lager og fabrikker og sådan noget. Og det har også været meget fint. For sådan en maskinfabrik, der er ofte en meget macho stemning. Så er en meget macho stemning. Folk, de er stolte af deres arbejdsskader. De er meget, meget stolte af deres arbejdsskader. Og når man kommer første dag, så står de i kø for at vise deres arbejdsskader frem. Hej, jeg hedder Carl. Velkommen til. Prøv at se min arm. Kan du se alle jer der? Når du har været her en måned, så har du fået i hvert fald 2-3 af den slags ar. Hej, jeg hedder John. Prøv at se min arm. Hvilken arm? Præcis. Når du har været her en måned, så har du mistet i hvert fald 2-3 af din arm. Hej, jeg hedder Kjeld. Du skal ikke tage dig de to røvhuller, de er fulde af lort. Det her, det er et skidegodt sted at arbejde. Jeg har arbejdet hele mit liv, og jeg skal slæbes væk herfra. Hver eneste eftermiddag, for jeg har mistet begge mine ben. Nå, men Kjeld, du har stadigvæk dine arme. Det er ikke min arm. Ej, jeg hedder Thomas, jeg er i løntilskud. Tak skal jeg have.